say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Okay, jeg har lige fundet ud af, at det her, reduktionsnåleje, det er alligevel ikke skulle ind der. Så det vil så sige, at jeg har en Ø10 mm krumtap, og jeg troede at jeg havde en Ø12, fordi jeg var ude at måle, og så har jeg åbenbart gjort det lidt forkert. Men det hvad det er, clips. Jeg har fået købt sådan nogle her låseringe Polini, og jeg har købt et nyt dysesæt, der koster 230 kroner. Til Polini karburator, fordi at jeg skal ikke bruge min Dell'Orto. Jeg bruger min Polini CP17,5. Den skal lige have en god tur, hvor den bliver renset og sådan noget. Men ellers så er den rimelig ny, så det er jo mega fedt med manuel choker, så det er ikke så fedt. Det er okay, det er fint nok. Og så har jeg købt det her. Jeg ved ikke, om man kan kalde den ministus eller noget andet, hvor den så sidder på her, og så kan den så passe på det originale luftfilterkasse. Eller den originale luftfilterkasse. Fordi det kan CP'eren ikke. Og det kan Dell'Orto nemlig, fordi den er meget, meget lille her i hullet, hvis man kan se. Så ja. Men ja, Dell'Ortoen, den er simpelthen godt smadret af bundkarret, som jeg nok også har vist jer. Jeg kan godt lige vise det igen, for jeg ved ikke lige, om jeg har fået optaget det. Den lukker ikke helt sammen, som I kan se. Det mest tydelige her, jeg tror I godt ane det der, men så kan man ikke se så meget, fordi det bliver sådan lidt, det er lidt mørkt, ikke? Men jeg tror ikke, I kan ane det lige der. Den lukker ikke ordentligt, så derfor den drypper så meget. Det er ellers en rimelig god karburator, men så har jeg sgu bare valgt at skifte den her sag sådan her. Og jeg håber, den også vil få lidt mere trækkraft af jeg sætter den her på, og det tror jeg, den vil gøre, for jeg tror, den her er lidt mere kraftigere. Men nu må vi se. Det er i hvert fald det, jeg har fået købt. Jeg har fået monteret cylinder og stempel. Det er tredje gang, jeg skifter en cylinder. Så ja, altså det er ikke fordi, jeg har den vildeste erfaring med det. Men jeg tror, det lyder okay. Så nu vil jeg egentlig bare sætte topstykke på, og så videre og pakning der. Så ja, får jeg egentlig bare smidt karburator på, og så ser vi egentlig, hvad der sker. Ja. Jeg har fået lavet lidt siden sidste klip. Jeg har fået nogle skruer der, og jeg ved ikke lige med indmad, for jeg har ikke lige rigtig så meget indmad til den der. Jeg har noget, der sidder her fra den gamle, en fjeder, og jeg ved ikke, om man kan bruge det på den der. Det må jeg lige finde ud af, så må jeg se, om jeg kan anskaffe mig noget nyt. Fordi nu er jeg meget, meget gerne snart ude at køre, og nu er den også næsten færdig, ikke? Den her stus her, jeg har fået købt, den passer fuldstændig godt på den der, og det hele det spiller faktisk godt. Jeg mangler bare lidt en skruer til de der 2 huller der, så den kan komme til at sidde. Ja, og det er egentlig okay det her. Det er okay, det er fedt. Okay, motoren, den er simpelthen blevet samlet. Altså fuldstændig nu. Den står bare lækker nu. Det er fandme, det er fedt. Så ja, luftfilter er kommet på. Altså det er lidt halvfusk, kan man godt sige. Fordi det gamle spændebånd, det kunne ikke rigtig spænde ordentligt ind. Så jeg har valgt at bruge sådan et der. Og det ser lidt fucked ud, men altså... Ja, det ser i hvert fald solidt på. Og så har jeg fundet nogle skruer dernede i bunden, som passer, så det er fedt. Så har jeg lige givet den en lille strips der, så den lige holder, ikke? Så det er jo fint nok. Ja. Kickstarter skrevet på mail og blev sat på nu. Så det er også meget, meget, meget fedt. Ja, men jeg skulle så nok have tjekket lidt mere op på det, fordi at der stod, den maling her jeg brugte, den anbefaler, at man skulle bruge en speciel grunder. Og jeg har så bare valgt at bruge en motive grunder, fordi jeg har så meget af det, fordi at det var meningen, at jeg skulle bruge det som på maxi, men så er jeg ikke kommet ud med den lige nu, fordi ja, det er jeg ikke. Så jeg har valgt bare at bruge det. Så
Så den er begyndt at skrælle lidt af. Altså ikke udenpå, der ser det meget fint ud. Men når jeg har skruet de her skruer i, jeg har lige sat sådan nogle skiver i dem, låsskiver i. Jeg ved ikke, om I kan se, lad mig lige finde et godt sted, hvor man måske kan ane det. Der, jeg har brugt en sprittus til ligesom at dække det, men malen er simpelthen skrællet af lige rundt om på dem alle sammen, alle dem jeg har skruet i. Så ja, altså det er jo lidt ærgerligt jo, men altså så må jeg gøre det bedre. Hvis det hele nu skræller af på et eller andet tidspunkt, så må jeg bare gøre det bedre og gøre det ordentligt næste gang, ikke? Men nu har jeg i hvert fald fået malet det, og så må det jo bare skrælle af, hvis det gør det ikke, men det ser fedt ud, det ser fedt ud. Og der kommer sådan en kant på her. Altså jeg ved ikke, hvorfor den ikke lige går helt en Kickstarter-skjold, som I kan se, men der kommer sådan en kant også her, som I nok kan se, så det er ikke det bedste, men altså det er jo første gang, jeg maler Kickstarter-skjold, så altså, jeg vil sige, det er okay. Ja, så den er blevet samlet nu, og den står bare fedt. Det eneste, der stadig mangler, det er den der fjeder der, som jeg har bestilt hjem. Så det er jo fint nok, den kommer snart. Jeg har fået lidt pakke fra Temu, nogle strips, og lidt af hvert klistermærker, og det der sygt fede skilt. Jeg har også et NGK, som også de kan vise. Ja, det er fedt. Altså det er bare sjovt, så det er jo fedt nok. Så har jeg også lige bestilt nogle skruer. Så jeg har sådan 180 her i, og jeg skal kun bruge de her. Og så skal min ven så skal min ven hente nogle lille af, jeg også har fået med der. Fordi dem skal jeg ikke selv bruge. Så har jeg købt sådan nogle her. Og så har jeg købt de her. Og de her, de er røvfede, og dem tænker jeg, at de skal på hernede, hvis de kan det, eller et eller andet sted. Ja. Og så deri kunne jeg også godt tænke mig, at de også kom i. Og de der skruer der, de der små nogle, de skal i her ved skjoldene hele vejen rundt. Så det er jo fedt, at jeg har fået dem hjem. Ja, så jeg tror egentlig bare, jeg vil sige, det var alt for afsnit 2, eller episode 2, eller hvad man siger, at jeg gerne renoveringsprojektet, altså den er ikke blevet sådan, det er det med. Ja, jeg er projektet, jeg er gejl eller andet, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Ja, det var i hvert fald det for den her episode. Jeg glæder mig til at se den helt færdig. Og så, så ses vi egentlig bare i den næste episode.